havde faktisk en drøm. En drøm om mor. Og hun kom og ville sige noget til mig. Så pakkede jeg min taske og tog hjem så hurtigt jeg kunne. Jeg ville så gerne have været her. Don't wanna fight anymore. Believe me, I'm praying to the sun. Nå, men du tager måske et smut til Boston med min eksmand. I miss the good time.